Okay, velkommen til en Far Cry. Det er min video. Puha, Oscar. Det er min video. Velkommen til en Far Cry video. Det skal kraftedeme blive sjovt det her. Det håber jeg i hvert fald. Og for at det skal blive så alt for kedeligt, så har vi sgu lige en bjørn med. Ja, han laver ikke en skid. Og jeg er i gang med at spille Far Cry, som I kan se. Jeg tror i hvert fald ikke I er blinde i hvert fald. Det håber jeg sgu ikke. Nå, der er fandme dyr med. Ja, han fucking danser, man. Fucking epic, man. Nå, jeg er kraftet med en Far Cry video her. Det skal nok blive hyggeligt. Nej, den er uhyggelig. Damer! Det er måske ikke lige noget for mig, det her. You know. Hvad fanden er der? Jumping out of airplanes, flying like birds. Tilbage. Jeg er det hele tiden optaget. This is a nice fucking phone. So, what do we have here? Grant. Jeg har kun en sok på. Ja, jeg er i gang med, de skal lige høre, at det har shit. Well, I hope your mama and your papa really Okay, love you. det er godt, jeg er Because you two white undertekster boys, you til. look very expensive. Shit. Styr jo selv kameraet, de glemte. Jeg kigger på en Sorry, what did you say? Okay. What did you say? Did you want me to slice you open like I did your friend? Shut the fuck up! Han er sgu I'm the sur. one with the fucking Med en dick. streg i hovedet. Look at me. Look me in the fucking eye. Hey! You fuck! Look me in the eye. Fuck, man. You're my bitch. Man boobs. I rule this fucking kingdom. Okay, Shut the fuck up, or you die. What is it, Jason? Jeg glor op i himlen. Ikke kig på ham, der Why er aren't you bare. laughing now like you did up there? What is this not fun anymore? Am I there to entertain you? You see, the thing is, up Det there, er Oscar. you thought you had a chance. Way up in the fucking sky, Lige nu you kigger jeg thought på you min had your behårede finger arm. on the pussy trigger. But at Mano, down here, Jeg så på Far Cry. down here. Jeg kigger på min egen behårede arm. Han er behåret der imellem bryst. It's okay. I'm gonna chill, I'm gonna relax, because you Og hans blod. and your tough guy brother, blod over we're gonna have a lot of fun together when we wait for the money. Stop scaring the hostages. I need you to take care of the rejects. I just hope that you two pieces of Hvorfor er han fucks bindt, are more entertaining than your friends. Det er piratland. Kraftedeme ikke en modefest. Get you every fucking time, man. Jeg sidder og kigger. Man boobs. Hvad er egentlig på tv-udsigten i dag? Jeg fokuserer ikke lige på tv, jeg fokuserer på Far Cry. Jeg har da forstået meningen med det navn, så far er det sådan en retfærdig grad. Jeg har fucking Prøv lige at høre, far, altså, hvis det er dansk, så er det en far. Hvis det er på engelsk, så er det jo langt. Altså, far. Nå, du er farfar på Hey, over here! Ja. Jeg er folk. Hey, you guys shut the fuck up! Fuck, man, han var lige ved at smadre på. Det troede jeg i hvert fald. Holy fuck, he's dead. That is what they teach you. Hold da kæft, han er død. Fra slag i hovedet. Nej, jeg er lige begyndt. Indtil videre går det sgu meget fint. Jeg har bare lidt problemer, you know. Med at kigge på nogle ting, som jeg ikke burde kigge på. Der står en kæve nogle ting, du ikke må kigge på, eller hvad? Ja, måske. Skal vi ikke redde ham her? Han kigger ned i en spand. Nej, det gør han. Kæft, han kigger. Okay, jeg skal følge efter. Løb. Fuck, han er langt foran. Fuck, han er hurtig. Hvordan er nu man dukker? Nå ja, det er sådan.
Nå, nu fuckede Oscar Skype. Bullshit, true. Det gør det sgu hele tiden. Satans da. Jamen, hans net, man, altså, det er helt vildt forringet der. Ej, altså. Fuck, man, den gris har været udsat for vold med alt det blod. Hold da kæft, hvad er det? Opmåling. Ah, okay. Ah, så ved vi det. Ej, jeg knæl alt, hvad jeg kan. Man kan sgu ikke komme længere ned. Det er bare så spændende. Jeg er virkelig set op til at spille, mand. Det skulle være pissegodt. Så var det endda billigt. Jeg har også lige købt det først nu. Oh shit. Vent på mig for satan der. Vent på mig. Så det er jeg ikke. Okay, der. Fanden. Grab our stuff and the map. Pick up that phone too. Reporting in. Lige tage den lejr, en map og en kamera og en mobil. Godt kort. Så er vi der parat. Keep moving. Ingen våben overhovedet, det er slet ikke. Det skal nok blive godt der. Ingen våben overhovedet. Hold up. Der. Damn. We need to get him out of our way. Throw a rock over there. Okay. Kast en sten for at sig fjenden eller... Hi. What the? Okay. Come on. Let's move. Grib, Charles. Den høne. Virkelig fræk. For helvede, mand. Oscars netmand, det er satme og lort, som jeg sagde tidligere. Ej, det er en halv megabit per en uge. Prøv at tænke på, hvordan det må være at uploade videoer for ham, mand. Ja, han låner mit net, simpelthen. Jamen, du stjæler også alt det net. Ja, for sanden. Jeg kan godt lide, at han har fucking åbnet helt. Fuck, det er skræmmende, det der. Han fuldstændig åbne øjnene. Sådan, jeg sover bare lige med åbne øjne, mand. Fuck, de er sindssyge. Jeg vil gerne prøve at sove i kaffe. Så vil jeg gerne drysse sukker over. Så vil jeg gerne lige drysse noget sukker. Det her må være narkotika. Det skulle gerne være rigtig godt, men det skulle også være rigtig skidt. You know that you're okay. Det er i hvert fald så lidt ved om det. Jeg kan godt lide, at man siger, kaste en sten derover. Videre, gå nu. Jeg kan ikke forstå, hvorfor vi ikke bare kvæler dem, og så tager deres våben, og så bare videre. Det gør det hele meget nemmere. Kæft, der er meget drugs her, mand. Det er bare ren drugs over det hele. Eller det. Ja. Vil du den vildeste vits? Om jeg vil høre en vits? Nej, den vildeste vits. Ja, det vil jeg gerne. Jeg kan bare ikke huske den. Oh my god. Sådan er jo heller ikke vild. Jo, jeg skal bare lave en skrift. Hvor fanden har du den egentlig fra? Jeg har selv fundet på den. Nå. Ja, så skulle den gerne være epic. For sanden, man, hvad sker der nu? Where are we? Never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of it. Stå der, hvor Wally er. We're gonna free the others. Hvad? Then we're going home. Jamen, det er bare, oh shit. Oh, fuck, man. Oh shit. Shit! Hold nede. Nå. Please, don't die. Fuck, han dør. Fuck, man, er det ikke sådan en insta-kill, man får af det der? Man skyder lige igennem halsen, men altså, man dør ikke.
Ikke endnu i hvert fald. Eller det. Ja. Man kan jo godt valge kameler. Hold nu kæft. Det er så lige bare. Fuck man, løb med blod i hænder. Fuck, hvorfor stopper jeg? Oh fuck man, han løber som en scene man. Fuck man, det ryster. Jamen, helt ærligt, hvorfor dør jeg nærmest? De er fandme gode til at skyde, eller så er jeg bare dårlig til at dukke mig. Eller dodge. Hvad? Dyk? Ja, det. Nej, jeg mener ikke at dykke. Ja, jeg kan godt lide, jeg løftede mig op på græsset. Jeg holdt simpelthen på græsset for at kunne komme op. Ikke på jorden, bare på græsset. Det er kraftigt med en smart måde. Det skal jeg lige huske til næste gang, se om jeg kan det. Løb! Alt hvad kan, prøv at kigge bag os. Der er ikke en skid. Skuddene kommer fra luften. En bjørn. Nej, jeg skal bare fuldstændig væk herfra, mand. Nå, det er en helikopter, så derfor skuddene kom fra. Nej, men så kan jeg bedre forstå.